synes du også, solen har været væk lidt for længe. Så lad os lige gå fra det her til det her. Tan kan er ultimativt den nemmeste bronzer, du finder på markedet. Giver farve nu og her ved påføring, og så bygger den så op i løbet af 4-6 timer, så du får lidt mere dybde i din farve. En smuk tan starter allerede i badet. Der bruger jeg nemlig vores scrubhandske og vores Face & Body Wash til at eksfoliere huden, så vi har en flot overflade at lægge den på. Det gør jeg blot ved at bruge et par pump af vores Face & Body Wash ned i handsken, og så kører jeg rundt i cirkulære bevægelser i badet. Det gælder hele kroppen, også gerne op ad halsen. Så kommer jeg også lige ud af badet, og nu er jeg så klar til at lege med den her. Jeg håber, du er klar, fordi du aldrig nogensinde har set noget, der er så nemt. Inden under låget her, der gemmer sig en continuous mist. Og får du nu en klat herovre, hvor du kommer til at gå lidt amok, så tager du altså bare vores wipe her, og så smører den ud. Det har aldrig været nemmere. Og det samme gør vi altså bare ned ad armene her. Og igen, får du en lille plet, så tager du altså bare vores makeup remover sponge. Og så kører vi den ud. Og så er der altså bare smuk ud. Tankan er beriget med hvid te, aloe vera og vitamin E, så den både fugter og plejer altså også din hud. Tjek lige, en blød den giver.